Team Rockwool Racing er kommet til Aarhus for at træne. Hvordan fungerer det egentlig på sådan en GC32? Den kender du jo, du har sejlet med Jes Gram Hansen i SAP-serien. Ja, jamen jeg synes, det er absolut en god platform, og i hvert fald til det, som vi skal med CLGP, så er det her et rigtig godt sted at bruge nogle timer, fordi vi får øget nogle roller, og vi får øget samarbejde, som er vigtigt, når vi skal sejle F50'eren, som der er en hel masse andre ting, som vi skal lære. Så vi skal ligesom have basis på plads, og her der kan vi lave noget af vores hjemmearbejde til, når vi så får timerne og muligheden i F50'eren, så kan vi udnytte den tid mest muligt. Men hvad er din rolle ombord i forhold til chefen? jeg er forrest i båden her på GC32'eren, hvor jeg styrer raken og foldelsene, som ja, vi manuelt skal have op og ned, så der er også lidt mere fysik involveret end i F50'eren, hvor det jo hele det er knapper. Så ja, jeg er kommet lidt længere væk fra Nicolaj. Jeg tror faktisk, da vi startede sammen, så var du forrest, ikke det? Så nu er det åbenbart blevet min tur. men din rolle er vel den samme, som da du sejlede med Jes Gram Hansen, ikke? Nej, det er en anden rolle, hvor der var jeg nede på storsejlstrim og taktik og hjalp Jes med, at vi kunne sejle hurtigt rundt om banen. Og det bliver mere Toms rolle, den rolle jeg... Nej, undskyld, jeg er delt mellem Toms rolle og en grinder-position, så vi sejler den her båd lidt anderledes end den måde, vi sejlede det på tidligere. Så nogle positioner, som fra start af, vi egentlig har tænkt skulle være bygget op om den måde, som vi sejler i 50'eren på. Så vi har lige rystet posen en lille smule i forhold til nogle af positionerne. Men sidste, hvad er nu den her fantastiske båd så i Aarhus, og vi får lov at se den her i Danmark. Hvad sker der her de næste dage her i juni måned? Jamen altså, båden kommer til at være i Danmark det meste af året. Team Rockwool Racing er jo skabt for, at vi kan træne og blive bedre som hold til CLGP, men endnu mere skabt for, at vi kan være en platform, hvor unge mennesker kan se op til at være med til at komme med og sejle med os og bruge noget tid med os på havnen. Så båden kommer til at være i Danmark, det er de aktiviteter, vi laver, og det er både når vi træner her, eller hvis vi tager til København, men også når vi prøver at sætte en rekord rundt om Fyn og Sjælland. Så det er meget at have vores en hjemhavn for en gang som i Danmark, det er stort for os, og det sidder vi meget pris på. Men hvornår sejler I rundt om øen der? Vi skal jo have et vejrvindue til det. Altså, i dag var vi jo ikke, der var vi ikke kommet langt på 15 timer. Nej, der er ikke meget vind herude på Aarhusbugten. Vi er jo nødt til at prøve at få det til at passe ind, både med en kalender, men også med hvad vinden tillader. Det er jo ingen hemmelighed, at de to rekorder er ret godt satte, så man kommer ikke sovende til det. Og vi skal kæmpe for det, og det er jo også en god udfordring til os. Det med at holde tryk og fokus i en lang periode, helt op til 15 timer, det er jo en sund udfordring. Men du har jo prøvet at slå rekord rundt om Fyn, at du sejlede på en... Hvad var det for en? Ja, jeg var faktisk ikke ombord, men vi købte jo båden, der havde vundet den, så det er jo den lette måde at gøre det på. Men det er lige trådt igen. Ja, 10 timer og 7 minutter. Ja, vi har da i hvert fald brugt noget tid også rundt om Sjælland, og altså, også i vores opvækst, så har det været en naturlig del at deltage i Fyn og Sjælland rundt, så det glæder mig til at kunne få lov til at sejle den konkurrence igen. Jeg synes, det er dejligt at se, at der stadigvæk er stor interesse for de her salacer, som ja, vi selvfølgelig skal, der skal vi være med, og vi skal vise flaget, og det er også der, hvor man ja, kan måske få startet nogle drømme med nogle unge sejlere, at de kan se, at det der, det kunne være en sjov fremtid. Men hvor hurtigt kan I komme rundt, Nicolaj? Det er det gode spørgsmål. Jeg vil mene, vi kan slå begge akkorder, hvis det arter sig, vind og vejr, og vi sejler godt, så har båden potentiale til det. Men altså, det skal spille det hele, især rundt om Sjælland. Den er sat ret højt, den rekord. Så det er ikke til at sige, hvor hurtigt vi kan gøre det. Altså, jeg er overbevist om, vi kan slå den, hvis vi har det rigtige vejrforhold, og vi sejler båden 100%. Kystner forklarer om at føjle efter en motorbåd. Jamen, nu var der ikke noget vind her, så vi var nødt til at trække båden op, og der har vi en line ud til motorbåden, som ligger og arbejder med, ja. Og så har vi de to folds i, så har vi faktisk fire folds i, fordi vi har også roen i, og jamen, så trækker vi op, indtil vi sejler en 13-14 knop, og så kommer vi op og flyve. Normalt så føjler vi ved en 15-16 knop, når vi bare har det ene, der har vi så bare et bord i. Jamen, det er egentlig ret stabilt at trække. Det var meget stabilt at sejle. Ja, og trække båden på den her måde her, og vi ligger lige omkring 22 knop, og ja, så kommer man jo hurtigt ind, hvis der ikke er noget vind. Så du har vipsejlads på den sjove måde. Ja, lidt tungt. Tak.